Hej, jeg hedder Christoffer Form, og jeg er professionel skiløber. Jeg har flyttet til Norge for at satse alt på mit skiløb. Det har jeg gjort, fordi jeg har målsætning om at blive den bedste alpinist i verden. Sidste sæson der kørte jeg OL i Sochi, og det gik rigtig godt. Nu satser jeg videre mod VM i Vale i februar 2015 og på lidt længere sigt mod OL i Sydkorea i 2018. Så er det rigtig dyrt at køre på ski, og jeg betaler stort set alt selv. Derfor har jeg brug for din hjælp. Hvis du vil støtte mig med 100 kroner, så kan du få dit navn på den her jakke, officielle jakke, og den vil jeg have på i alle officielle sammenhænge og alle internationale sammenhænge. Jeg vil til og med love, at hvis jeg skal interviews i en varm sauna, så vil jeg tage jakken på, så du får mulighed for at se dit navn på tv. Det betyder rigtig meget for mig, hvis du vil støtte mig med 100 kroner, så jeg kan fortsætte med at repræsentere mig selv, Danmark og dig i fremtiden. Tak skal du have.